Hej alle sammen, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har simpelthen glædet mig så meget til dagens video. For i dag der kommer jeg simpelthen med et nyt afsnit, hvor jeg tester måltidskasser. Og i den her anledning, der har jeg simpelthen fået muligheden for at teste Daily Nam. Jeg har nemlig indgået et samarbejde med dem, hvilket betød, at jeg fik lov til at prøve deres måltidskasser. Og jeg synes jo, det passede perfekt ind, fordi jeg jo kører den her serie, hvor jeg har prøvet en masse forskellige måltidskasser over de sidste par år. Og i derude har jeg så også skrevet omkring den her måltidskasse, fordi jeg kendte den slet ikke til at starte med. Og det er jo også det, jeg synes, der har været fedt, det er, at jeg kommer til at prøve noget nyt. Og jeg kommer sådan lidt til at se hen ad vejen, så den måltidskasse, jeg personligt synes, har været bedst og pengene værd. Fordi det her, det er samarbejde med Daily Nam, så har jeg selvfølgelig også fået muligheden for at give jer derude en rabatkode. Det betyder altså, at I kan spare 15% på jeres to første kasser derinde med koden FRIS15. Der vil selvfølgelig også være link og koden lige ned i beskrivelsesboksen, hvis det er. Grunden til, at jeg glæder mig så meget til den her video i dag, det er, fordi jeg er så mundlam. Jeg siger det bare lige ud. Det her har været en af de bedste måltidskasser, jeg nogensinde har prøvet. Daily Nam, det er asiatisk måltidskasse, hvilket betyder, at asiatisk inspireret mad. Du kan vælge den, der hedder hverdagskassen eller vegetarkassen. Det der er, det er, jeg kommer i dag til at vise jer 5 forskellige retter derindefra. Jeg modtog nemlig en kasse, hvor der var 3 retter i. En til kasse nogle uger efter, hvor der var 3 retter i. Og så modtager jeg altså i næste uge endnu en kasse med 3 retter. Men fordi jeg altid snakker så hjernedødt meget, så kommer jeg altså til at vise jer de 5 i dag. Men hvis du kunne tænke dig at se mere til Daily Nam, så gå ind og følg mig på min Instagram, fordi det er altså der, jeg kommer til at opdatere med de andre måltider. Og så tænker jeg egentlig, at jeg lige vil snakke sidst om, hvordan jeg egentlig har haft det med den her kasse. Så lad os egentlig bare hoppe direkte ind til den her video. Venner, velkommen til dag 1 med måltidskasse fra Daily Nam. I dag der står den altså på fries, rice and dumplings. Jeg kan se et billede af det lige her, og jeg synes, det ser så lækkert ud. Jeg er nærmest bange for, at jeg ikke selv kan lave det så flot. Der står opskriften og hvad der skal bruges lige ned under. Vi skal altså bruge ris. Vi skal selvfølgelig bruge de her dumplings. Der er skinke, teriyaki, æg. Godt, jeg har. Så skal der bruges voksovs til risen. Vi skal bruge ærter. Så er der porre, pastniks, hvad fanden er det? Det er sådan en hvid agurk. Pastinak. Den bruges, der er der altså en porre, en pastinak og noget chili. Nej, det her det er et æg. Oh my god, jeg skal ikke selv bruge et æg. Hvad fatter du nu? Og så regner jeg lidt med, at det er et æg, der ligger hernede, fordi det er altså det sidste på ingredienslisten. Oh my god, der ligger et æg. Det er sgu da ret nice. Det første, jeg umiddelbart lige lægger mærke til, det er, at der står ikke, hvor meget der skal anrettes. Så i mit hoved betyder det, at jeg skal bruge alle de her ærter, hele den her sovs. For eksempel på risene her, der står, at det både er til dag 1 og 3, så den skal nok deles halvt over. Jeg synes, det lyder super lækkert. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at lave sådan noget før, så jeg tænker, at det bliver meget spændende at se, om jeg kan finde ud af det. Vi kan bare starte med at få koget min ris, og så vil jeg altså bare skære tingene ud, som der står i opskriften. Og så laver vi en timelap. So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. So. Er der altså mad, og ærligt talt, det ser røvlækkert ud. Jeg er så stolt over mig selv, at jeg fik den her ris-ting til at virke, fordi på billedet er den formet sådan her, og jeg tænkte for første gang, de her måltidsvideoer skal prøve at anrette det pænt, og ligesom gøre, at man faktisk har lidt nogle gange lidt lyst til at spise det. Det eneste, jeg tror, jeg har gjort galt, det er, at mine ris er meget brune. Og det er nok fordi, at jeg enten har brugt for lidt ris. Fordi hvis man kigger her, så er de meget, meget hvide. Og hvis I kan fornemme her, så er mine ris meget brune. Først og fremmest er det, fordi jeg har poppet meget, for meget af det her wok-sauce i. Jeg bruger bare et all. Men jeg har så altså stadig rimelig meget mad tilbage i forhold til, at det kun er til én person. Så jeg er lidt overrasket. Det havde jeg ikke troet. Men jeg er så sulten, og jeg har virkelig, virkelig glædet mig til at smage det her. Så lad os sætte tingerne i det her og få det smagt. Åh, oh, man. Hvor er det godt. Ej, må man ikke bande, men er du sindssygt, det smager godt. Det er virkelig, virkelig lang tid, når jeg har smagt dumplings, så det glæder mig også ret meget til. Jeg synes faktisk, det var meget smart, at man ikke skulle stå og lave dem selv, hvor man bare skulle varme dem.
Hold kæft, det smager godt det her. Er du hjernedød? Selvom jeg ikke har lavet de her dumplinger selv, så synes jeg faktisk, det er super lækkert. Altså, jeg havde faktisk mega høje forventninger til de her måltider, jeg kommer til at spise, men det her er, oh my god, det er godt. Er du sindssyg? Kæmpe camel plus. Det var super let at lave. Det smager mega godt. Altså, jeg har brugt alle ingredienserne. Det ser rigtig ud. Jeg kan ikke se nogen fejl ved det her, så 5 ud af 5. Så lækkert. Hey venner, så er vi altså tilbage på anden dag med måltidskasse, og i dag har jeg faktisk glædet mig ret meget til den her ret. Skal jeg være helt ærlig, så tør jeg overhovedet ikke at udtale det, fordi jeg ved ikke, hvordan det skal gøres. Yaki undo. Det ved ikke, hvad det betyder, men altså, det ser super lækkert ud. Når jeg kigger på det, så tænker jeg ærligt talt bare på wok. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det wok. Så jeg vil faktisk sige, ud af de tre opskrifter, der er her, så er det faktisk den, jeg glæder mig mest til, fordi jeg synes, det er den, der ser lækrest ud. Men første, vi lavede, var jo hjernedødt god, så jeg glæder mig ret meget til at se, hvad den her bringer. Vi skal altså bruge hakket oksekød, og så skal vi bruge de her japanske udon noodles, som jo så er det navnet i opskriften er blandt andet af. Det er altså nogle nudler, der ser sådan her ud. De ser sådan meget tykke og vilde ud, forhold til sådan normale sådan kopnudler og sådan noget. Så det er jo ret spændende. Og så står der, de er ready in 3 minutes. Så skal vi bruge yakisoba voksovs. Jeg er 100 på at udtale det forkert, men altså jeg prøver. Men det er nok den sovs, der skal bruges i selve wokken. Vi skal bruge sesam. Der er både til dag 1 og dag 3. Så skal vi altså bruge bønner, løg, peberfrugt og svampe. Den eneste ting, der er ved den her opskrift, det er faktisk, at jeg ikke bryder mig specielt meget om champignoner. Men jeg kommer selvfølgelig til at proppe dem i alligevel. Jeg tror faktisk, den er sindssygt let at lave. Der står faktisk bare, at vi skal have koget nudlerne som det første. Men jeg vil altså bare lige varme noget vand i elkedlen og så varme nudlerne derfra. Tada! Så skyller jeg altså lige grøntsagerne, så de er klar. Efter jeg har skyllet grøntsagerne, så har jeg faktisk bare tænkt mig at få snittet og skåret dem alle sammen. For eksempel så skal peberfrugten og løg snittes i strimler. Svampene skal snittes. Bønnerne skal lige deles over. Og det tænker jeg lige, at jeg vil gøre nu. Kæft, hvor så stort løg, mand. Jeg snitte ræberkniven. Som I kan høre, så står det altså og bobler og simrer herovre. Og jeg har simpelthen varmet en anden pande op ved siden af, fordi der skal man faktisk tilføje grøntsagerne. Og der står der også, at man skal tilføje løgene. Men jeg tilføjer dem altså sammen med kødet, så det bliver sådan lidt bløde. Og så man forhåbentlig ikke kan smage super meget af dem, for jeg er ikke så god til løg. Så jeg skal egentlig bare proppe peberfrugt og champignonerne på den anden pande. Og så tilføjer vi altså nudlerne også der. Og så skal bønnerne altså til sidst på. Så lad os fortænde den anden pande. Det ser lækkert ud, mand. Er du sindssygt? Jeg glæder mig. Det ser så hjernedødt lækkert ud. Oh my god, hvor jeg glæder mig. Men altså, vi kan lige tage en taste tester. Åh, det er en virkelig lækker sovs, det er i. Ej, den smager sygt godt. Ej, hvor er det overraskende, det her. Det er virkelig, virkelig godt. Jeg mener, at den her voksovs er noget af det bedste voksovs, jeg virkelig nogensinde har smagt. Det er vist også noget med, at de alle sammen er hjemmelavet sauce. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg synes simpelthen, det smager så godt. Så lækkert. Det var så let at lave. Altså, generelt elsker jeg wok. Fordi det er så let at lave, og man kan lave det med det kød, grøntsager, man godt kan lide. Og det er bare altid super lækkert. Så det her. Ej, det smager godt. 5 ud af 5. Det er så lækkert. Så er vi altså kommet til den sidste dag for den første måltidskasse, jeg har modtaget. Jeg undskylder på forhånd, hvis jeg lyder sådan lidt hæs eller træt eller så videre. Jeg er det hele, og så er jeg også bare blevet en lille smule snottet og forkølet. Den sidste ret, vi har i den her måltidskasse, det er altså shup shui chicken. Er det sådan, det udtales? Jeg ved det ikke, men altså, det ser røvlækkert ud. Derfor skal vi selvfølgelig bruge de ris, som vi brugte i
den første ret, der skulle man jo dele det op halvt-halvt. Så skal vi selvfølgelig bruge kylling, som der er i den her pose her. Der er gulerod, et løg, 3 champignoner, majs. Og så er der altså den her vokssovs, som er det her chop suey, hvis det er sådan, man siger. Så skal vi selvfølgelig også bruge sesam, som man topper ovenpå. Og det var selvfølgelig bare de rester, som jeg brugte på dag nummer 2. Jeg tror umiddelbart, den her ret er ret let at lave, og det føler faktisk, de alle sammen har været indtil videre. Men risene skal selvfølgelig bare koges, så skal jeg skære grøntsager ud, og så skal kyllingen varmes på en pande med sovsen og alle grøntsagerne, og så er det faktisk færdigt. Så jeg føler, at det er ret fedt, at det er så let. Jeg er helt lige overskue noget lige nu, men jeg har super meget lyst til at spise det her, så jeg glæder mig faktisk ret meget. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Jeg var helt ærlig, så er jeg simpelthen så overrasket over, hvor lækkert det ser ud, alle de 3 retter, jeg har fået, og hvor hurtigt det seriøst er at lave. Hvis der er noget, jeg virkelig elsker, så er det sådan generelt kinesisk, japansk, thai inspireret mad. Men i mit hoved, der tænker jeg bare altid, at det er mega svært at lave, og mange ingredienser, og tager masser af tid, og bla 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 bla. Altså, jeg synes, det har taget mig måske 25 minutter at lave det her. Jeg synes virkelig, det er imponerende, at det kan tage så kort tid, og se så lækkert ud. Men jeg har selvfølgelig delt det op i 2 skåle her, fordi det er der billedet, og så tænker jeg, at jeg selv lige skulle tage et Instagram-billede, så var det meget fint at gøre det. Men jeg synes virkelig også, det er overraskende over, hvor mange ris der er. Altså sådan, jeg kommer ikke til at spise alle de ris. Men i pakken så er det bare ud, som om der ikke var nogen. Men lad os smage. Den dufter så godt, den her marinade i dag. De har smagt godt alle de andre gange. Lad os tage en ordentlig bid her. Jeg er seriøst overrasket over, at det kan smage godt hver gang. Altså, det er helt hjernedødt, så godt det smager. Om det er fordi, jeg bare elsker sådan noget her mad, eller det er fordi, det er så sjældent, jeg spiser sådan noget her, og jeg er bare så overrasket. Jeg ved det ikke, men det smager hjernedødt godt. Det smager mega godt, det her. Virkelig godt. Virkelig lækkert. Virkelig lækkert grøntsager, og sådan alt spiller bare. Og jeg synes faktisk også, at jeg formoder at ramme billedet ret godt. Og det kan jeg godt lide. Det synes jeg har været ret god til alle de her dage. Ej, smager virkelig godt. Altså. Men det her, det var selvfølgelig de første 3 dage med den første måltidskasse. Og så vender jeg selvfølgelig bare tilbage lige om lidt med den næste uge, hvor jeg har fået en helt ny kasse. Så er det altså den 4. med måltidskasse. Og jeg er ret spændt på det her i dag, fordi jeg har ingen idé om, hvordan man udtaler det. Det her. Det, er nogen, der har lyst til at udtale det? Vær velkommen. Det er simpelthen marineret gris med forårslej, mynte, koriander, ristede riskorn og glasnudler. Det ligger selvfølgelig op til, at vi skal bruge hakket gris, glasnudler. Vi skal bruge ristede riskorn, hvilket jeg faktisk har ingen idé om, hvad er. Men der står dag 1 her, så jeg er ret sikker på, at det er den. Så skal vi bruge den her. Njam, Jim. Den her, som jeg sjovt nok heller ikke nogen idé har om, hvad fanden er. Vi skal bruge bønner, rødt løg, forårsløg, salat. Chili. Chili. Og så skal vi simpelthen bruge mynte. Dem, der følger med på min kanal, ved måske, at jeg ikke kan lide mynte. Jeg bryder mig ikke om mynte. Jeg kan ikke lide pebermynte. Og derfor kommer jeg simpelthen ikke til at bruge det her. Hvilket jo er super surt, fordi det er jo super meget bare af madspil. Det er simpelthen en ting, jeg bare ikke har lyst til. Men ellers så lyder det hele super godt. Jeg synes virkelig, det ser lækkert ud på billedet her, så jeg glæder mig ret meget til at komme i gang. Det første, jeg skal, det er simpelthen, at jeg skal have lagt glasnudlerne i noget koldt vand i 5 minutter. Og så skal de bagefter koge i 2 minutter. Og så skal jeg egentlig bare have klargjort alle grøntsagerne.
Jeg har simpelthen proppet hakket gris på en pande nu med lidt olie. Og så har jeg også lige sat nudlerne over til kogning, og så er der alle grøntsagerne lige her. Så nu skal kødet altså bare varmes lidt, og så skal jeg have tilsat mine bønner. Bønner, flere bønner. Rør. Nu er kødet og bønnerne sådan cirka ved at være færdige, og så står der faktisk, at man skal hælde denne her, som jo er med, som jeg jo ingen idé om har, hvad er. Så det bliver ret spændende at dufte til den. Hvorfor lugter det her Sprite? Noget, som jeg har lagt mærke til, at det de gør, det er, at mange af de her sådan saucer og marinader, det faktisk er hjemmelavet, hvilket jeg synes er mega lækkert, så den skal over her, så skal det lige ligge lidt og smøre lidt rundt i det, og så skal vi bagefter blande det hele sammen. Jeg har simpelthen lagt salaten ned i skålen her, og så tænker jeg egentlig bare, at vi smider alt det her ned. Jeg er sindssygt spændt, om jeg gør det helt rigtigt nu. Og så smider vi resten af grøntsagerne i. Jeg synes godt nok, der er meget rødløg. Rører vi lige det hele rundt her. Prøv lige at se, hvor mange glasnudler der er kommet. Det er jo helt hjernedødt, der er jo til mere end en person her. Rører vi det hele sammen. Alt for lille skål det her, og sindssygt, det var ikke så godt. Så er der altså lavet aftensmad for i dag. For første gang synes jeg faktisk ikke, det ligner det på billedet. Jeg synes ellers, jeg har været ret god til at få det til at ligne, men det her, det gør det ikke. Men lad os prøve at smage, jeg er ret spændt. Altså lige den her ret har jeg ikke nogen forventninger til. Jeg har ingen idé om, hvad det egentlig er. Jeg glemte bare helt at vise, at jeg proppede det her ristede riskorn på, men det proppede jeg selvfølgelig i. Okay, ja. Først ret lækkert. Okay, jeg er faktisk positivt overrasket. Jeg synes, det smager ret godt. Det er ret lækkert. Sådan lidt. Det var slet ikke det, jeg havde forventet, men det kan jeg også godt lide, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg havde forventet, men det smager godt. Jeg måske mere give det sådan en 5 ud af 4, fordi der er nogle af de andre, jeg synes, der har været bedre, men jeg synes stadigvæk, det er lækkert, og det er. Jeg synes jo sjældent, at jeg spiser sådan nogle glasnudler, og det synes jeg faktisk også er ret lækkert. Jeg synes faktisk, at de der riskorn, de sådan, det giver en god smag. Jeg kan godt lide alle grøntsagerne, der er i, undtagen mynte, fordi det har jeg ikke prøvet i, men sådan, jeg synes, det hele hænger ret godt sammen. Mega godkendt. Velkommen til dag 5 med måltidskasse. I dag der skal vi simpelthen lave green curry chicken, som jeg tænker er sådan lidt en form for kylling i curry, bare i grøn curry. Vi skal bruge marineret kylling, grønt currypasta, cashewnødder, forårsløg, chili, selvfølgelig ris. Så tror jeg kigger frem til, at det er bambusskud, eller bambus. Jeg ved det ikke helt. Meget spændende. Vi skal bruge kokosmælk, et rødt løg og broccoli. Det er egentlig en meget let ret. Vi skal egentlig bare koge noget ris, vi skal skære nogle grøntsager, og så skal lave sådan en sovs. Meget let. Men jeg synes, det ser ret lækkert ud, selvom kvaliteten på billedet er en lille smule anderledes her i forhold til nogle af de andre. Det ser godt ud. Jeg tror, det smager super godt. Jeg glæder mig mega meget til den her grønne karipasta. Så jeg tænker bare, at vi skal få koget nogle ris og få skåret nogle grøntsager. Der er simpelthen blevet lavet aftensmad. Det dufter sindssygt godt. Det ser mega lækkert ud. Jeg kom til at lave en lille fejl. Og det var faktisk, at de røde løg og chilien, det skulle ikke ind selve opskriften. Men det skulle altså drysses ovenpå. Jeg har ligesom blendet det for ligesom at skære det ud. Fordi jeg troede faktisk først, at det skulle i kyllingen. Men det er fint nok. Det var egentlig bare, fordi det var til at blive anrettet med. Og jeg proppede det i selve opskriften. Lad os smage på sagerne. Jeg er virkelig bange for, at det var vildt stærkt, men det var okay. Det var okay. Jeg smører lige nogle ris og sovsen, det kunne godt tænke mig. Jeg brugte faktisk ikke hele den her kage, grøn kage. Der stod, at man ligesom skulle smage det lidt til, for at se, hvor stærkt man vil have det. Så jeg var sådan, jeg vil ikke bruge for meget. Jeg synes faktisk, det er okay. Måske kunne der godt have været den hele i, for jeg synes ikke, det er stærkt overhovedet. Jeg synes faktisk, det smager ret godt. Jeg elsker jo kyllingkage. Altså sådan, jeg lever for ris og kylling. Det smager super godt. Det er super lækkert. Men altså, det kommer ikke rigtig bag på mig efter alle de andre opskrifter, jeg har prøvet derindefra. Så sådan, jeg synes bare, det er fedt, at det kan blive ved med at overraske. Så lækkert. Men jeg synes, det smager mega
godt. Mega lækkert. Jeg kan godt lide sådan alle de ingredienser, der er i. Det var super let at lave, og altså, jeg synes bare, at jeg har fundet ud af, at de ikke skuffer. Altså, jeg er ret imponeret over, at det har været så godt alle gangene indtil videre. Jeg ser det som et kæmpe plus. Jeg føler lidt efter at have set den her video, at jeg overhovedet ikke har haft nogen dårlige tanker omkring den her kasse. Og jeg har det sådan lidt, selvom det her det er sponsoreret, og jeg har modtaget det her, så har jeg intet imod at smide penge efter det, fordi jeg er så hjernedødt positivt overrasket. Som sagt, som jeg sagde i starten, at det her er altså en af de bedste måltidskasser, jeg nogensinde har prøvet. For det første, så synes jeg, det er super fedt, at alle retterne tager omkring 15-25 minutter at lave. Mest fordi, at jeg har meget travlt i min hverdag, og jeg simpelthen ikke føler, at jeg selv tid og overskud til at stå og lave mad, der tager lang tid. Og det har bare passet mig så perfekt, at jeg har fået nogle måltider, som har været hjernedødt lækre, men så heller ikke har taget lang tid at lave. Altså, det er sådan helt blå mig. Fordi i mit hoved, så har jeg virkelig lavet nogle måltider, som har taget mega langt at lave, og slet ikke var det værd overhovedet, hvor det her, jeg har været så overrasket over, hver eneste gang, jeg har taget en bid af en ret. For det andet, så skal jeg lige sige, at de leverer til hele landet, og så leverer de hver tirsdag, og det var lidt et problem for mig til at starte med, fordi jeg bor i en låst opgang, og jeg ligesom var tvunget til at være hjemme om tirsdagen. Men så kontaktede jeg dem omkring det, fordi det passer mig bare dårligt, at jeg skal pjekke fra skole, når de kommer om tirsdagen. Det giver ikke nogen mening. Men det gode er altså, at de bare ringer på hos naboen eller ovenover, og så stiller de faktisk bare kassen ude foran. Og det synes jeg er mega fedt. Der er nogle kasser, jeg har oplevet, hvor man ligesom skal være hjemme på en låst opgang, så det har også bare været så perfekt for mig. Jeg synes også, det var super fedt, fordi jeg har fået en måltidskasse med 3 retter til en person. Og til at starte med tænkte jeg sådan, det var ret lidt til en hel uge, men det har fungeret så fint, fordi selvom jeg har fået til en person, så har der seriøst været mad nok til enten frokostdagen efter eller til aftensmad. Så jeg har vitterligt ikke brugt særlig mange penge på aftensmad. Faktisk hele den her måned, fordi at der har været mad nok, og det synes jeg er så fedt, når man bare bestiller til en person, og der faktisk af mad ud over det til nogle andre dage. Og så synes jeg bare, alle de her sådan saucer og marinader, der er hjemmelavet, har været så røv lækre. Jeg kan simpelthen ikke, jeg ved slet ikke helt, hvad jeg skal sige, sådan, fordi jeg er så overrasket, og jeg er så glad, og jeg synes bare, at det her, det er perfekt. Jeg synes også bare, det er super spændende, fordi jeg er typen, der elsker både japansk, asiatisk, kinesisk inspireret mad. Det er noget af det bedste, jeg sådan kan blive tilbudt. Så det her, det har bare været så perfekt og passer så godt ind til mig. Men så synes jeg også bare, det er super fedt, at det er så hurtigt at lave. Altså, jeg er så glad. Jeg synes, det har været så hjernedødt fedt med den her kasse. Så derfor er jeg også glad for, at jeg kan tilbyde jer 15% på jeres 2 første kasser, hvis I kunne være interesseret i det. Det skal lige siges og huskes, at med de fleste måltidskasser, så er det jo sådan et abonnement. Man kan selv gå ind og vælge, om det skal være hver uge, hver anden uge, hver tredje uge, man vil have den. Men jeg skal bare huske på, at hvis du ikke går ind og afmelder dig, så bliver de ved med at sende til dig. Så hvis du bare har lyst til at prøve det, så husk lige at gå ind og afmelde dig. Men ellers vil jeg 100% anbefale den her måltidskasse. Jeg siger det bare, indtil videre ligger den øverst på den her topliste af, hvor mange måltidskasser jeg har prøvet indtil videre. Så det er så fedt, og jeg vil gerne takke dig Elinam for at have lyst til at samarbejde med mig. Det gør mig så glad. Men det var simpelthen alt for den her video. Jeg er så hyped, jeg er så glad, og jeg håber inderligt, at I kunne bruge den her video til noget. Hvis du kunne tænke dig at se de andre videoer, hvor jeg har prøvet måltidskasser, så vil jeg linke en playlist lige heroppe. Jeg tror simpelthen, jeg er oppe på 5-6 videoer, og jeg synes stadig, det er en super fed serie at køre, så jeg håber også, I derude har lyst til at se mere. Så husk lige at gå ned og like den her video, hvis du godt kan lide de her videoer. Og som sagt, hvis du kender en måltidskasse, som jeg ikke har prøvet før, hit me up down there, fordi jeg synes, det er så fedt, når I kommer med noget, som jeg faktisk ikke kender. Og jeg kendte jo heller ikke den her til at starte med. Det var først, da en af jer derude skrev til mig, at de gik op for mig, at det her, det var lige mig. Så tusind tak, fordi I har set med den her video. Det gør mig så glad, og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!